Hallo, hallo. Hej alle sammen. Velkommen til World of Fireworks og EF fyrværkeridemo. Så blev klokken 17, så det betyder, at vi skal til at tænde over lidt fyrværkeri. Til at starte med, inden vi tænder på det første, så tænker jeg lige, at jeg vil komme med en servicemeddelelse. Vi har skudt fyrværkeri af herude i Frederiks en del gange efterhånden, og vi har faktisk oplevet rigtig mange elbiler slå ud på fyrværkeri. Så er I kørende i specielt Teslaer, så ved jeg, at I inden via jeres app kan indstille den til sådan noget reduceret alarmtilstand. Ellers så har vi nok et par biler, der står på parkeringspladsen og bimler og bamler indtil længe. Vi skal se på lidt fyrværkeri, og vi har en blandet sortiment med til jer. Det første, vi skal se på, det er et RTC-rør, 2 tommer RTC-rør. Det er en 50 mm mine med 50 gram krudt, og den kommer her. Og det var altså RTC-røret. Inde i butikken, hvis man gerne vil bestille den her artikel, så har den her nummer 25. Jeg tænker, hvis I har en note på jeres telefon, så må I gerne skrive det her nummer ned. Det er altså nummer 25, og i aften sælges den til 50 kroner. Den næste artikel, vi skal se, det er også en mine, og her går vi altså lidt op i størrelsen. Vi går op i den, vi kalder en Megamind. Megamind, det er lidt samme princip, men altså, hvor vi har 7 30 mm rør, der går af i et skud. Kommer her. Og det var altså Megamind, og Megamind har nummer 26 inde i butikken. Den har nummer 26 og koster 80 kroner her til aften. Den næste artikel, vi skal til, det er en raketsortiment med 6 forskellige raketter, som har hver sin egen effekt. Vi tager alle 6 raketter her en efter en, og jeg kommer ikke lige til at sige noget mellem dem. Raketpakken, den har nummer 31. Hvis I tænker, at der var en raket, den skal vi bare have, så er det altså nummer 31, der sælges herude i aften til 150 kroner. Og det var altså Magnum Shell Rockets i den her 1,5 tommer størrelse. 6 raketter, der sælges herude i aften til 150 kroner, og det var altså nummer 31. Vi går videre til næste artikel, og det er nummer 4. Det er et batteri, der hedder All in the Mix. Et lækkert 36 skuds batteri fyldt med røde og sølv og guldeffekter. Og det er en af de artikler, vi har haft i sortiment allerlængst tid, som sælger allerbedst. Her kommer All in the Mix. Og det var altså All in the Mix, et 36 skuds batteri. Det har nummer 4 inde i butikken og sælges i aften til 199 kroner. Vi går videre til næste pakke, siger jeg, og det er fordi det er en batteripakke, vi skal se. Vi skal se 5 batterier nu, og det er det her sæt, der hedder Wicked Winners. 5 rigtig lækre batterier med hver sin egen effekt. Og det er nummer 87.
Og det var altså Wicked Winners 5 rigtig fine batterier, som altså kan sælges her i aften til 350 kroner. Den har nummer 87 inde i butikken. Vi går videre til næste artikel, og her skal vi sige hej til Brokadebomber. Brokadebomber er et 80-skuds guldbatteri med rigtig fine opskudseffekter og en helt speciel effekt på himlen. Og det var altså Brokadebomber. Brokadebomber har nummer 2 inde i butikken og sælges her i aften til 3,99. Vi går videre til den næste artikel, og det er også en sortimentsserie, vi skal igennem. En sortimentsserie bestående af 6 kraftfulde batterier med hver sin egen effekt. Serien her, den hedder Wicked Tornadoes og har nummer 123 og sælges i aften til 550 kroner.
Og det var Wicked Tornadoes nummer 123. Alle 6 batterier til en pris, der hedder 550 kroner her til aften. Nummer 123. Den næste artikel, vi skal se, det er et enkelt batteri. Et 50-skuds batteri fra 25 mm rør. Med et forholdsvis højt tempo, så kan man godt lide, at det skal løbe lidt stærkt, så kunne det her godt være et godt bud. Og det var altså Double Trouble. Double Trouble har nummer 13 inde i butikken og koster 400 kroner her til aften. Double Trouble nummer 13, 400 kroner. Så skal vi faktisk se endnu et batterisortiment bestående af 5 lidt mindre batterier. Det her sortiment koster 270 kroner og har nummer 90 inde i butikken. Sortimentet det hedder Wicked Spacers, og som sagt det er 5 batterier med hver sin egen effekt. De kommer her. Og det var altså Wicked Spacers. De her 5 batterier, de fås her i aften til 270 kroner og har nummer 90 inde i butikken. Den næste artikel, vi skal se, det må nok være favoritbatteriet hos vores cheffyrværker Jørgen. Det er Headhunter-batteriet. Det er altså et 1 kilo krudt på 40 skud, 45 mm til 299 her i aften. Og Headhunter har nummer 7 inde i butikken. Og kommer her. Og ja, her gik vi jo lidt op i størrelsen, som man nok kunne fornemme. Det var altså Headhunter nummer 7 og fås her i aften til 299. Det næste batteri, vi skal se,
Der går vi også lidt op i størrelsen igen. Nu skal vi altså op og have et 144 skuds batteri, som altså skræller af på 50 sekunder. Så her har vi lidt tempo og ekstremt flotte farver og gode effekter. Det er Blinking Fermata, og det har nummer 5 inde i butikken og koster 8,99 her i aften. Og det var altså Blinking Fermata. Blinking Fermata har nummer 5 inde i butikken og sælges i butikken til 8,99 kun i aften. Det næste batteri, vi skal se, det er også en af de større batterier. Ikke på skud, men fordi vi har altså med 30 mm rør at gøre her. Det er et guldbatteri. Navnet er Blinking Willow og har nummer 108 og sælges til 4,99 i butikken i aften. Og som man nok kan fornemme, jamen, så er vi altså oppe i de her lidt større rør. Det er altså 30 mm, vi har med at gøre her. Og det var Blinking Willow nummer 108 til 4,99 inde i butikken. Nu skal vi til den sidste artikel i fyrværkeri-demoen her. Vi er slet ikke færdige, der kommer mere bagefter. Men den sidste artikel, vi skal sige goddag til, det er Temptation Willow, og det er altså et compound-batteri på 2 kg krudt med 100 skud. Og nu vil jeg nok sige, at det her det er måske en af de ultimative midnatsbatterier, man kan få fingrene i. Den har nummer 91 og koster 1.100 i butikken i aften.
Og det var altså Temptation Willow, som efter min mening kunne være et rigtig godt bud på et lidt større kl. 12 batteri. Den har nummer 91 inde i butikken og sælges her i aften til 1.100 kroner. Nu har vi sådan set været igennem det, som vi gerne vil fremvise af produkter. Vi har en masse flere produkter inde på hylden, som ikke har været med her i aften, for så kunne vi stå her til i morgen. Det er der sikkert nogen, der gerne vil. Hvis du spørger mig, så er jeg en af dem. Men det bliver koldt i nat, har jeg hørt, så vi skal også hjem igen senere. Vi vil gerne slutte af med lidt professionelt festfyrværkeri, fordi det er jo sådan, at World of Fireworks er jo ikke bare en krudtforhandler. Vi er alle sammen nogle festfyrværkere, og vi er krudtgale, for at sige det lige ud. Så vi elsker jo at komme ud i verden, skulle jeg til at sige, fordi vi tager faktisk rundt i hele verden og laver fyrværkeri, primært i Danmark. Så i aften, der skal vi lige vise jer et festfyrværkeri, som kunne være et bud på noget, man faktisk kunne booke os til, eksempelvis til en 50-års fødselsdag, eller et bryllup, eller hvad det skulle være. Det kunne også være, at man bare kedede sig en søndag aften og havde lyst til at skulle have lidt bull ude i baghaven. Så ring til os, så skal vi nok komme ud og hjælpe jer med at få lidt fest og farver på himlen. Jeg tror, at min cheffyrværker Jørgen, han står derude på marken, skulle jeg til at sige. Jeg tror, han er ved at være klar, og ellers så er det bare at kigge lige frem, så kommer der et lille show til jer.
Og det var altså det, vi havde for i aften til jer herude. Butikken den åbner lige straks, og som sagt, kom ind og gør jer en god handel. Vi har som sagt demopriser her i aften på alle de ting, vi har set. En lille fun fact, de skal have med ind i går. Alle de batterier, I så i showet lige her, det er faktisk batterier, man kan købe af os. Det er ikke alle ting, vi har ude i butikken i aften, men det er faktisk helt almindelige konsumartikler. Kuglerne, I så på himlen, der gav et ordentligt brag, de er selvfølgelig ikke i salg, men håber, I nød showet, og tusind tak, fordi I ville komme og være sammen med os her et stykke tid her i Frederiks i aften. Kan I have et rigtig godt nytår, og pas på jer selv.